Book 2 26 I naturen Kan du se tårnet der? Kan du se bjerget der? Kan du se landsbyen der? Kan du se floden der? Kan du se broen der? Kan du se broen der? Kan du se søen der? Kan du se søen der? Den der fugl kan jeg godt lide. Det der træ kan jeg godt lide. Det der træ kan jeg godt lide. Den her sten kan jeg godt lide. Den her sten kan jeg godt lide. Den park der kan jeg godt lide. Den park der kan jeg godt lide. Den have der kan jeg godt lide. Den have der kan jeg godt lide. Den her blomst kan jeg godt lide. Den her blomst kan jeg godt lide. Jeg synes det er smukt. Jeg synes det er smukt. Jeg synes det er interessant. Jeg synes det er interessant. Jeg synes det er vidunderligt. Jeg synes det er vidunderligt. Jeg synes det er grimt. Jeg synes det er grimt. Jeg synes det er kedeligt. Jeg synes det er kedeligt. Jeg synes det er forfærdeligt. Jeg synes det er forfærdeligt.